Ja. Ja, siger det. Ja. Nu skal vi høre lidt om strømværdier og reduktion af kablers og leders strømværdier. Strømværdierne er afhængige af 3 ting. Det er dels eller 4 ting er det faktisk, fordi det er typisk kabelfabrikanten, der opgiver strømværdien for et givet tværsnit, og den værdi kan så blive reduceret af 3 andre ting. Værdien kan blive reduceret på grund af den måde, jeg har lagt installationerne på, det der hedder installationsmåden. Den skal også reduceres, for hvis den ligger i nogle omgivelser, hvor temperaturen er højere eller mindre end 30 grader. Og 3, hvis den ligger sammen med andre strømkredse, så vil de forskellige strømkredse varme hinanden op, og derfor kan man ikke nødvendigvis høre det samme strøm igennem kablet, som hvis det lå alene. Hvis man skulle dimensionere efter de eksisterende forenklede danske regler, så har man kategoriseret ledningers strømværdi i 3 kategorier: mindre gode varmeafledningsforhold, normale varmeafledningsforhold og særlig gode varmeafledningsforhold. Hurtigt forklaret, så er mindre gode varmeafledningsforhold, det er, hvis man pakker kablerne eller rørene ind i nogle isolerede bygningsdele. Så kan kablet jo ikke komme af med sin egen varme. Normale varmeafledningsforhold, det er hvis kablet eller rør ligger i væg eller loft eller i gulv. Særligt gode varmeafledningsforhold, det er typisk, hvis man siger, kablet ligger i det fri med luft omkring sig, så det kan blive kølet ned for ting på en tilledning til en motor for eksempel. Hvis vi skal dimensionere efter de internationale regler, så skal vi gå over og se på nogle referencer over forskellige installationsmåder. Det er tabel 52, det er et. Kategorierne, der kategoriserer man det, og der har man kategoriseret med A, B, C, D, E og F. Og det er der så vist nogle eksempler på her. Alt det, der er i kategori A eller referencer A, kan I se, der ligger tingene i et isoleret bygningsdel. I B'eren ligger de uden på en væg, og i C'eren ligger de, er det i kabel direkte på væg eller på loft. Jeg skal lige tænke på, at når både den er på loftet, eller også når den er ind mod væggen, så er der ikke fri luftcirkulation omkring hele kablet, så derfor eller røret, så derfor kan den ikke komme af med al sin varme. Reference D-metoderne, det er, hvordan man ser installationerne lagt i jord. Her er så vist et eksempel, hvor man har taget udgangspunkt i en strømværdi af 2, og den er som sagt baseret på 30 grader. Og hvis jeg har en anden temperatur, for eksempel en temperatur på 40 grader, jamen så må jeg slå op i tabel A4 og finde reduktionsfaktoren, som vi skal gange strømværdien med. Det kan man se der nederst på linjen her, 21 gange 0,87. 0,87 er det, jeg har fundet i tabel A4. Det giver så, altså kablet kan ikke tåle før 21 grader, men kun 18,27 ampere. Reduktion for samlet fremføring. Vi taler om samlet fremføring, hvis kablerne kommer til at ligge tættere på hinanden end 2 gange kablets diameter, så er der samlet fremføring. Jeg kan også vælge at køre efter den der danske specielle regel, som siger, at hvis mine kabler er mindre end 75% belastet i forhold til strømværdien, som oplyst af kabelfabrikanten eller i tabel A2, så vil jeg slet ikke tænke på samlet fremføring. Det er en dansk undtagelse. Slut. Hvad så? Er det hele taget blevet optaget? Hvad var det for en straf, der lige husker? Ja, denne lille videostorm handler lidt om strømværdier og hvordan vi kan reducere de strømværdier, vi finder i tabellerne. Det er grundlæggende, og det er, når man går til at tale omkring strømværdier, så taler vi både om vi skal reducere strømværdien efter de danske forhold og efter internationale. Hvis vi lige ser på strømværdierne, som vi finder i tabel A2 i den danske stærkstrømsbekendtgørelse afsnit 6, så kan jeg finde strømværdien for et kabel eller en leder, f.eks. 1,5 kvadrat. Der er lederens strømværdi måske 15,5 ampere, men helt afhængig af, hvordan det kabel er lagt. Er det i et isoleret bygningsdel, den er lagt, eller hænger det ude i det fri, så vil den ikke være 15,5. Så jeg skal tage højde for installationsmåden, som kablet er lagt i, eller ledningen er lagt i,
Udover det, så skal jeg også tage den værdi, jeg finder i A2, og reducere den fra den omgivelsestemperatur, den ligger i. Det siger sig selv, at hvis kablet ligger i et lokale, hvor vi har for eksempel 40 grader i bageri for eksempel, så kan man ikke smide så meget strøm igennem det kabel, fordi kablet i sig selv bliver i opvarmet. Til sidst så skal vi også reducere det for samlet fremsøgning. Det vil sige, hvis den ligger ved siden af andre kabler, så vil de andre kablers varmeafgivelse påvirke, hvor meget strøm jeg kan sætte igennem mit kabel. Så det er 3 ting, jeg skal reducere strømværdien for, som jeg finder i A2. I tabel A2 har man kategoriseret det sådan groft i 3 kategorier. Man taler om mindre gode varmeafledningsforhold, normale varmeafledningsforhold og særlig gode varmeafledningsforhold. Mindre gode varmeafledningsforhold, det er, hvor kablet eller røret er lagt ind i en bygningsdel, og den kan ikke komme af med sin varme. Normale varmeafledningsforhold, det er gerne det, vi kalder for udvendige installationer, som kablet ligger på væg. Og særligt gode varmeafledningsforhold, der tænker jeg altid for eksempel på en tilledning, der hænger en løs tilledning i det fri over til en motor fra et tilslutningssted. Den kan luften jo cirkulere omkring den der tilledning, så den kan man slippe mere strøm igennem. Hvis vi går og ser på, hvordan man dimensionerer efter internationale regler, så kategoriserer man de her installationsmåder i noget, som man kalder installationsmåderne i kategori eller reference A til G. Og der kan man se her, for eksempel A, det er det, som man efter danske forhold ville kalde for mindre gode varmeafledningsforhold. Her ser man her sat nogle eksempler ind på det. Reference A, det er altså et rør med leder i en isoleret bygningsdel. Det her er et kabel i en rør i en isoleret bygningsdel, og det her er et kabel direkte i en isoleret bygningsdel. Det har alle 3 her har svært ved at komme af med sin varme. Det her er de her eksempler, det hører til reference A. Hvis vi har et kabel i rør eller ledninger i rør direkte på væg, så er det reference B. Hernede ser vi, hvis vi har kabel direkte op til en væg eller kabel direkte på et loft, så er det reference C. Og det skal lige bemærkes her, kan man se, der er jo en del af kablet her, som ikke kan komme af med sin varme, fordi det står op til en bygningsdel, og det kan man også se heroppe. Så man kan altså ikke slippe den fulde strømværdi igennem, hvis man lægger et kabel op på et loft, så kan man ikke slippe hele den strøm igennem, som der står i tabel A2, hvis man skulle tage de danske forhold. Hernede har vi så reference D, det er kabler og ladninger og rør i jord. Når man skal reducere for omgivelsestemperaturen, det vil sige lokalets omgivelsestemperatur, så går vi ind i stakstrømsbekendtgørelsens afsnit 4, eller tabel A4, og herinde vil man kunne se en reduktionsfaktor, hvis kablet ligger eksempelvis i 40 grader. Så kan jeg se, at KT-faktoren i den her tabel, kan jeg se, at den er 0,87. Jamen så går jeg ind og tager strømværdien i A2. Den var 21 ampere, og den 21 ampere, det ganger så med 0,75. Jeg kan kun slippe 18,27 ampere igennem det her kabel. Når vi taler om samlet fremføring, så skal strømværdien fra A2 reduceres med en faktor, som kan læses i tabel A5. Vi taler generelt om sideløbende ledere, når kablerne er mere end 2 gange kablets diameter, så er det at betragte som sideløbende eller samlet fremføring. Det er også en særlig dansk regel, det er den, vi kalder for 75%-reglen. Hvis kablerne ikke er belastet med mere end 75% af den værdi, som man kunne læse i A2, så behøver jeg slet ikke tænke på at reducere kablets strømværdi. Det var det.